Ja, grundstilling. Bare blive stående inde på stregen. Ja, og så lidt længere frem. Der er jeg. Grundstilling. Og så helt frem og stå. Sådan. Kan du godt se forskellen? Ja, grundstilling. Bare blive stående inde på stregen. Ja, og så lidt længere frem. Der er jeg. Grundstilling. Og så helt frem og stå. Sådan. Kan du godt se forskellen? Så er det flere personer.
dir was an. Thank you.
Liegezeiten, Hupen.